jamen, så er det jo tiden for, det er, at vi skal få det. Eller 3. Så får vi den her op i. Whoopty. Vi skal lige huske. Ikke nogen, der skal mistes. Ej, kan vi lige få den med også? Så tror jeg ikke, der skal gøres mere. Så er det bare, hvad skal vi køre? Der bliver trukket et lod, og hvad giver jeg det videre til? Og så er der en, der har øjne og briller. Eller i hvert fald øjne. Det er Tina Dahl, der har vundet. Og hende ringer vi til lige om lidt. Perfekt. Go for it, Rasmus. Ej, hvor er det spændende. Det er spændende. En trommelhjul. Og det er Emil, der har vundet. Feel free. Perfekt. Og sidste vinder af 8,5 times tømmerarbejde er Ditte Marie. Så.